God dag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen, og jeg har en lakrids i munden. Men vi er nået til del 88 i min videoserie Leo Vegas spilautomater, og jeg har simpelthen på den sidste spilautomat har vi simpelthen haft en kæmpe gevinst i forhold til, ja, 419 kroner har vi med her. Og vi har simpelthen 2100 kroner. Men det betyder altså ikke, at jeg skal til at sløse. At vi bare begynder at tage for sjov skyld og vinde og tabe en masse penge bare for sjov. Det gør vi ikke. Fordi jeg kan stadig ikke tabe. Den her får ikke lov til at tage 200 af mine penge. Det gør den ikke. Yes, jeg glemmer at skrive titlen ned. V-I-C-T-O-R-I-O-S Victorious. Yes, jeg har simpelthen rekordhøje salto. 1166,35. Jeg kunne ikke så godt tænke mig at holde mig over de 2000, men det er jo vind op til 90. Lad os se, hvad der sker her. Tre af de her gyldne lavbærkranse, de hedder lavbærkrone. 15 free spins, 24, det er nok meget sent, det har jeg aldrig prøvet. Og de giver også multiplier måske. Det var dog helt vildt, gange 50. Ja, 3 eller flere free spins symboler aktiverer free spins. Free spins symboler skal vises efter hinanden og startes helt til venstre. Free spins symbol gevinst udbetales samlet sats gange multiplikator. Free spin mønskevinst er 3 dobbelt gange 3. Og det er wilden. Wild symbol, det var jeg lige skulle tale kris over munden her. Men husk, man kan pause videoen og så selv læse det her, uden at høre på mig her. Wild symbol erstatter et andet symbol i både hovedspillet og free spins. Fremkommer wild symboler kun på tumme 2 og 3. Men jeg tror, det er sådan en her, at de skal ikke lægge sådan en bestemt rækkefølge. De skal bare være 3 på tumlen, eller 4 eller 5. Så gør de skal ikke lægge sådan i række eller noget der. Indsatsområderne vinder, når de matchende symboler vises et vilkårligt sted på de tilstødende trumler. De kalder sig, det hedder så en trumle fra venstre mod højre. Kun højeste gevinst på hver satsområde. Okay, det er kun den højeste. Det er så ikke alle sammen. Det er simpelthen Caesar og noget andet, og ham bliver de to højeste. Og så er det små. Det er sådan lidt romersk. Det er så det hele der. Yes. Møntværdi er 10 øre. Og 100 spin er altså 260 kroner. Men den får ikke lov til at æde 200 kroner af mine penge. Det gør den ikke. Lad os se, hvad der sker. Starter 2116. Men det er det, jeg hopper på en sjældent gang imellem, simpelthen at lave et superheldigt. Ligesom jeg gjorde sidst, så fik jeg 400 gange tilbage. 10,60 kr. Men der er altså kun 4 spins. Og man siger, på sidste slot, Zoom, der vandt jeg 400 kroner med en indsats på 1 kr. Og hvis det var med 2,5 kr., så havde jeg altså vundet 1000 kroner. Hold op. Yes, 50 kroner. Men det er lidt, de ved jo godt, jeg har lyst til at tage pengene og stikke af. Det er sådan lidt for tidligt. Vi har haft 10 spins.
Men det ved jeg ikke. 20 spins er jo 50 kroner. Så der er vi så nede i fedtafdelingen. Jeg er ikke rigtig fedt spiller. Så det er ikke meget 20 spins. Det skal være helt ærligt. Jeg har bare lyst til at tage den lille gevinst og så rykke videre, hvis jeg skal sådan være helt ærligt. Men vi skal jo også prøve den. Se, nu gør det der 30 øre, det der, det er 2,5 per styk. Jeg tror bare, at den vil ræse derud af og æde mine penge. Det tror jeg. Yes. 25 spins. Det ved jeg ikke. Jeg har taget 25 spins. Det er 25, det er over 50 til 60 kroner. Jeg har satset 60 kroner. Vi har et lille overskud på 17-18 kroner. Det går lige så godt. Skal vi ikke bare sige, ved du hvad, vi tager pengene og smutter. Jeg har prøvet den her. Ikke særlig meget, men I ved jo godt, når jeg har et overskud, så hælder jeg mest til at tage pengene og stikke af. Jeg tror ikke, at den her vil give mig et meget stort overskud. Det tror jeg ikke på. Det kan godt være, men det finder jeg ikke ud af. For yes, jeg skal lige på et tast, men nu er der jo mange beløb. Nu er det jo fire cifrede beløb, så det tager 2133, yes, forfra igen, 2133,93 minus 2116. Vi starter fra. Ved du, vi har en lille gevinst på 17,40 kroner. Det er gået rigtig godt for mig i dag. Jeg gider simpelthen ikke at ødelægge at tage et eller andet overtag på over 100 kroner. Har prøvet den her. Har prøvet 225 spins. Så yes. Videre til næste. Og cut.